Du sagde efter kampen, at du savnede, at nogen svingede taktstokken. Ja, det var alt, hvad som glemte at svinge den taktstokken. Hvordan er anførersituationen i FC København lige for øjeblikket? Hvordan er det? Ja, hvem er anfører? Det er det sikkert. Og når Kvist kommer tilbage? Der får du besked om det.